Jeg er spændt, når jeg går i gang med mine malerier, fordi hvad er det nu? Hvad sker der altså? Det er så, altså, det skulle gerne være spændende at se, men det er i hvert tilfælde spændende at lave billeder. Mine billeder, det handler mest af alt om følelser. Altså det handler ikke om, at jeg diskuterer, hvordan ser en bil ud, eller hvordan er det lyset reflekterer. Altså, det handler om sådan de store følelser i livet. Lige præcis i dag, der havde jeg det egentlig godt med den transparente orange. Og det er min yndlingsfarve i dag. Men det kan godt tænkes, når vi kommer hen til næste uge, så er der sådan en eller anden, altså jeg kan godt få en blå dille. Det er tit, jeg ikke tænker noget i forvejen. Altså, det er så bare sådan en plan, nogenlunde, at personen er til venstre eller til højre, eller op eller nede. Altså, men det er spændende, altså, fordi jeg ser det mere som, egentlig jeg er ved at lave en film. Altså, en film, den består jo af voldsomt mange billeder efter hinanden. Og jeg ser egentlig et maleri som en film, der består af voldsomt mange billeder bare oven på hinanden. Om det så bliver mænd eller kvinder, det er i princippet det samme, bortset fra, at jeg synes alligevel, sådan rent, det går bedst, når jeg maler kvinder, så langt de fleste af mine billeder, det er tydelige kvinder. Så er der en hel del, hvor det i princippet, det er ikke sådan specielt kønsbestemt, altså. Det er mennesker, dem der. Og hvis man synes, det er en mand, så er det en mand. Og hvis man synes, det er en kvinde, så er det en kvinde, altså. Mange billeder tager jeg et halvt år om at lave, altså. Og jeg er spændt på, nærmest hver gang, hvad kan jeg finde på? Altså, hvad kan der ikke ske, altså, i den her? Ligesom det er en historie, man er ved at fortælle, eller er ved at fortælle sig selv, eller man er ved at opfinde. I princippet er det en malerproces, altså en stor proces, der tilfældigvis ender på forskellige lærreder. Altså det er fordi, jeg samtidig maler på et lærred, og samtidig på et andet lærred. Men det er den samme store proces, der fortæller om livet og følelser og angst. Og jeg ødelægger faktisk masser af billeder. Altså det gode billede kommer, når man tager en stor chance på et billede, der er godt. Og det er samme proces, der fører til et billede, der er fortabt. Altså. Jeg tror egentlig ikke på en teknik på den måde, at man siger, at det er en metode, jeg kan skrive ned eller sige, at nu skal man gøre sådan der og så sådan der. Det tror jeg egentlig ikke på. Altså. Og jeg tror helt grundlæggende, at det handler om at male som ind i helvede. Altså bare male og blive ved med at male og blive ved med at male og opfinde sin egen måde at gøre det på. Det handler om at male. Nu siger vi det nok for i dag. Og så må jeg køre videre næste dag med det her.